Jamen overordnet har vi om evalueringer og portfolio, som er meget noget, man kan bruge til, som vi snakker om meget, at lære, og hvordan man kan få mest ud af at lære. Og det som en evaluering gør, det er, at man laver et eller andet, og bagefter så evaluerer man så, hvad det er, man har lavet, og hvad der var godt, og hvad der var skidt. Og det, der er meget vigtigt, det er, at lærerne de skal kunne arbejde sammen med eleverne om at beskrive, hvad evalueringen skal indeholde, sådan så eleverne ved, hvad det er, de skal lave, og hvad det er, altså sådan så de ved, hvad det er for nogle krav, de skal opfylde. Og så bagefter så snakke med lærerne om det. Så skal lærerne kunne bruge evalueringsmetoder, som kan være lærerigt for eleverne, og samtidig give en bedre forståelse. Sådan så, at når de er færdige med det her, og de bagefter de har lavet en eller anden opgave, og de så bagefter har evalueret på det, så skulle de gerne bedre kunne forstå, hvad de har gjort godt, og hvad de har gjort skidt. Hvad de kan gøre bedre. Præcis. Så skal lærerne kunne håndtere konflikter mellem flere forskellige grupper, og det kan være forældre, elever, regering, universitet og industri, og det er mere, når man laver opgaven, komme med flere forskellige vinkler på det. Så kan der være nogle ydre faktorer, som kan være med til at give en dårlig evaluering. Og det som eksempel vi har skrevet her, det kan være regeringen. Og nogle gange så kan de have sat nogle krav eller nogle mål, som alle elever ikke kan opfylde. Altså fordi der kan jo godt være, at der er under en eller anden omstændighed, at en eller anden elev ikke har mulighed for at kunne opfylde det her. Altså det, der også er vigtigt ved evalueringer, det er, at de er tilpasset til eleven, sådan så at man har mulighed for... Det passer til elevens kompetencer, ikke? Jo, det er præcis. Så det er fair vurdering. Og som der står, man kan have en dialog om en opgave, og snakke om det hele tiden, sådan så at lærer eller eleven også føler, at det de laver er noget, de godt kan finde ud af, noget de får noget ud af. Det handler meget om feedback, der passer til elevens evner, og som er bygget til eleven, og hvordan eleven klarer sig. Portfolio, det er en systematisk samling af studiearbejde lavet af en elev. Og undervisningen det vender hurtigt fokus mod internationale opgaver. I internationale opgaver vokser nødvendigheden for dokumentation, det der øger konkurrencen på undervisning. Det der resulterer selvfølgelig naturligvis i øget behov for dokumentation. Altså det portfolio, det er, at man skal undervejs, mens man laver noget, skrive for eksempel en bog, eller hvad man har lyst til, hvad man laver og hvordan man laver det, og så sætte sig nogle mål for sin opgave, og så også i portfolien komme ind på, hvordan man er nået frem til de mål, man har sat sig for sin opgave. Så undervisning det er blevet meget mere individuelt, både fra forventning af elever og forældre, og den nye skolereform her, der kom fra 2005. Og det har gjort, at man bruger portfolier meget mere, fordi der er meget mere fokus på, hvordan den enkelte elev klarer sig, og hvor godt de gør det. Ja, og den kan indeholde tekster, billeder og videoer, og det kan også indeholde det endelige projekt med forskellige resultater og sådan noget. Målet det er motivation til at lære, og at man bliver bedre til at fokusere på, hvordan man arbejder, og hvordan man når frem til det, man gerne vil lave. Og så at vise, som jeg sagde før, hvordan man har opnået målene, det man har lavet. Og kriterierne er, at man skal blive mere motiveret til at lave tingene, og det er igen noget, man gør ved at evaluere tingene med sin lærer, altså lærerliv imellem, og snakke om, hvad det er, man skal have ud af det her. Ja, og det skal man have gentagne gange for at få det bedst mulige ud af opgaven og portfolio. Konklusionen er jo så, at ved brug af portfolio, der kan man forhåbentlig blive bedre. Altså en blanding af at kunne bruge portfolio og kunne bruge evalueringer, skulle man gerne kunne få mere ud af. Ikke bare at skulle lave en opgave og svare på nogle spørgsmål, men også finde ud af, hvordan man får mest muligt ud af det stof, man arbejder med, og hvordan man selv arbejder bedst. Ja, og vi har også haft det her e-learning forløb, hvor vi lavede opgaver inde på fronter for hver gang, og så tjekkede dem igennem, hvad for nogen, der var rigtige og sådan noget. Ja. Det er også lidt det samme, når vi evaluerede på det, og brugte det lidt som en portfolio. At vi gik ind og lavede, først så snakkede vi om det, og så lavede vi nogle opgaver, og så snakkede vi om det igen. Så det så kan man selv relatere til det. Ja. Ja.
Jeg har lige nogle enkelte spørgsmål, så kan I andre komme med kommentarer bagefter. Yes. I forklarer jo, hvad portfolio er. Det er jo også ganske fint. Jeg tror bare, jeg lukker den her.